Velkommen til anden afdeling her i Danske Bassister, hvor jeg stadigvæk har besøg af Morten Ehlers. Velkommen igen. Part 2. Halløj. Yes. Du spiller lige lidt på bassen, og jeg synes, at vi skal snakke lidt. Du har en butik med basser, men jeg sagde, at det var jo ikke den, vi skulle gøre reklame for på den måde hernede, så det er ikke sådan nogle ting inden for butikken på den måde, at vi har, men derimod dine egne basser. Ja. Jeg har taget to med. Ja. Og den første her, vi skal snakke om, jeg har set og hørt og mærket en enkelt gang før, og det er, så vidt jeg husker, en af de dyreste basser, jeg har haft deroppe. Måske ikke den dyreste, men den er meget tæt på. De er ikke rigtig billige. Det er en finsk bas. Ja. Steinbach. Ja. Ja. Jeg tror, Mikkels er lige lidt dyr. Ja, det kan godt ske. Altså ikke fordi det... Ah, men vi er oppe i den pæne ende, men det er også nogen, du handler også med den her slags. Men, ja, ja. Og den har jo en ret vild historie, fordi at det er faktisk en gave fra Tom Steinbach. Ja, så er den jo billig, jo. Ja, den har faktisk ikke kostet noget, så den er super billig. men det er jo apropos det her med, hvis I har set part 1, så er der jo alt det her med relation og den måde at connecte med folk på. Og i bassverden, over hele verden, er vi rigtig, rigtig gode til at connecte med hinanden. Mm. Det betyder, at man kan få venskaber for livet, og lige meget hvor god man er til at spille, så er der plads til os alle sammen. Ja. Det vil jeg også bare sige. Det er været ind med vejrets træsko og hygge dig, fordi vi har alle sammen den samme hobby. Plus 10 point for det, ikke? Det må jeg sige, nu er vi lige kommet ind i det, det samme gælder nede i badsbuddet, der er ikke noget med, at jeg skal imponeres, eller der er nogen i rummet, der skal imponeres. Alle er fede, fordi du kommer over, fordi at vi har samme kærlighed for instrumenter, ikke? Og det, at vi har brugt masser af tid på at spille, og det gælder alt fra amatør til de verdens bedste, ikke? Eller en helt nybegynder, der kommer ind og skal have en bas. Ja, ja. Men altså, mængden af folk, der bliver lidt betuttet af, at de skal spille nede i en butik, og sådan havde jeg det også selv. Ja. Det var en af de vigtige parametre for mig. Mm. Det var, at når jeg gik ind i en butik, Forsamt eller sådan noget, en der større butik, så kunne jeg godt blive intimideret af at sidde i et rum, og den vibe, der var der, gjorde, at jeg ikke rigtig havde lyst. Uden at skulle lige og prale. Altså, jeg kan jo godt spille. Ja. Ikke? Og hvor jeg sådan tænker, sådan skal det ikke være nede i butikken. I min butik i hvert fald. Og der skal jeg lige nogle gange lige minde nogen om, at altså, jeg er egentlig bedøvende ligeglad med, hvor god du er til at spille. Ikke? Altså, vi er... I guitarbutikker, ikke også? Ja. Der har jeg samtidig set, så hænger der en liste med 10 numre, som det er fucking forbudt at spille derinde, ikke også? Hvor er både Smoke on the Water og Stairway to Heaven og you name it. Er der en top 5 for hvad det hedder? For ikke som nødvendigvis er forbudt, men som bassister finder på at sidde og spille? Nej, altså jeg tænker, altså der hvor jeg godt kan... Lure? Ej, der hvor jeg sådan godt kan få sådan lidt... Det er når nogen gerne vil imponere mig. Ja. Eller imponere det rum, hvor jeg sådan lidt, det er unødvendigt, ikke? Ja. Altså ellers så synes jeg, det er sjovt, altså der, når, hvad var det, den hed det, Toontown, ikke, med Wolfpack, det var en, alle dem, der virkelig godt kunne spille, de kom ind, og den, så havde de lige lyttet den af, og sådan noget. Og der var mange sjove versioner. Eller også den originale Jakob-version. Men der skal man næsten være sådan lidt oskuel efterhånden. Ja. Altså, de unge, de har jo, altså, jo, de har jo nok hørt. Men de er ikke nødvendigvis en, der er på repertoire. Nej, nej. Altså, det var jo også sådan en, jeg øvede og fik lavet en rigtig dårlig version af. Ikke? Altså, ja, ja. Det er som alle mulige andre. Men nej. Ja, men det er jo, jeg tror også, der er forskel, ikke? Fordi at dem, der sidder og laver sådan nogle lister, det er som regel også nogen, der egentlig allerhelst bare gerne vil ud og spille, i stedet for at være en forretning, ikke? Og at man så skal høre Stairway to Heaven, eller Cocaine, eller sådan noget, hvor langt var det, ikke? Altså, der er jeg mere bare generelt optur, at folk har lyst til at spille, altså. Vi kommer væk fra den her, det gør vi. Som du har fået som gave, og jeg bemærket, fordi at Mikkel Riber har også en, som jeg ikke mener har helt så bredt et grip, er det rigtigt?
Er de ens? Har du ønsket? Nej, der er ikke. Da han var nede og besøgte mig, efter at have været et par dage i Legoland, og det er jo hård kost for en finde, ikke? Ja, det er hård kost for de fleste. For de fleste, men en, der har lange pauser, ja. Altså pauserne er lige så lange som sætningerne. Ja. Så det var godt at komme hjem til mig og snakke om noget bas, og få et lille glas rødvin og sådan noget der. Ja. Og hver aften, så havde jeg sådan en lille skjult legende med at prøve at få noget ud af ham, ikke? Ja. Og en af tingene, det var, du har sådan en klump træ, du får sådan en stamme, ja. Og så laver du det her. Ja. Altså, for helvede. Ja. Altså, som I også kan se, det ligner jo langt hen ad vejen en jazzbass. Ja. Det er det ikke. Nej. Men selvfølgelig er der nogle principper, så, men det er meget, meget forfinet. Ja. Så kiggede han på mig, så sagde han, what we both do is distributing energy through time. Punkt. Ja. Og så den bliver så vendt til, når jeg spiller en tone, så har det jo en frekvens, og det har en energi. Ikke? Ja, og det samme gør han så ved at bevare energien fra streng til hals, fra hals til krop, fra bridge til pick up der for eksempel, ikke? Jo, men det kan vi jo alle sammen ønske, hvis vi bygger et instrument, der ser sådan der ud, er det jo ikke sikkert, der lyder lige sådan. Hvad har han så af hemmelige tricks? Nej, altså der er nogle tricks. Ja. Og blandt andet det her med, hvor meget der skal sandes, eller hvad hedder det nu, høvles, pusses. Pusses. Ja. Pusses. Har helt vildt meget at sige, så det der med, når man hører basset akustisk, og finder ud af, okay, der er der et eller andet, der stopper, eller her skal vi have fremmelsket, det er sådan en ting. Ja. Og så er der noget med, han har en ting med, når du siger, den her, den er, hvad sagde du, Mikkels for slanker, eller min for slanker? Nej, din så bredere ud. Ja, men det er samme bredde, men jeg tror måske, jeg ved ikke, om det er, fordi han har dual call, de der hvide. Det kan også bare være, det er, fordi han har dual call. Men det er 20 mm spacing. Det er også en af de ting, han har. Altså 2 cm mellem hver streng. Ja, og det er jo standard på en 4-strenget jazzbass. Ja. Men ikke på en femmer, da. Nej. Så der er også lige noget med. Ja, man skal lige. men det er sådan noget af det, som gør. Og så har man så bagpå her. Ligesom vi kan se det, og når vi kan holde op. Så. Nej, men jeg gør sådan, jeg har det her elektroniske. Men der er den her. Åh, ja, det er sgu rigtigt, det har jeg glemt. Ja. Hvad er det nu, den kan? Jamen, alt på en bass synger med, det vil sige, at stemmeskruerne. Ghost notes og sådan noget. Nej, jamen, alt der sidder på bassen. Ja. Synger med, så det vil sige, det er også vigtigt, hvad for nogle stemmeskruer der er på. Ja. Og så det vil sige, at metal synger også med. Ja. Så vi fandt ud af, at han er gammel smykke-designer, ja. Så han klemte 2 metaller ind sammen, for så at den resonerer med hernede. Og det gør så med den her bas, at den her bas, når den ikke har den her i, så er den lidt livlig på overtonerne i diskanten. Når den her så kommer på, så siger vi. Så får du lige sådan en tyngde, som gør, at frekvensgangen og bassen forandrer sig. Altså, nu har du jo siddet og målt elektronik og sådan noget også. Det her, det er jo sådan lidt det samme, bare med lyd. Ja. Laver han en hel masse magisk lydmålinger? Nej. men han laver magi. Ja. I dag, han laver ikke så mange i dag. Jeg tror faktisk, han laver en sjældent gang et eller andet til en eller anden, eller en eller anden forhold til. Men han sidder for som audiokonsulent for finske high-end studie højtalerfirmaer og sidder og laver akustik, og han siger, det er sådan set det samme, han sidder og gør med og får ting til at bevæge sig, ikke? Så der er noget med noget sjæl, og der er noget med et eller andet, ikke? Og det var også det her, jeg mødte ham på London Bass Guitar Show. Ja. Og hvor det sådan lidt, okay, prøv at høre, du skal lige prøve de her basser, morgen. Og så stod vi ved messecenteret, eller der var det show, og så kunne jeg bare mærke, det her, det skal jeg lige. Det har det vist. Ja, og det var så en af de her gange, hvor jeg havde et hotelværelse, hvor jeg også havde folk op. Ja. Det var Mark King, og det var Winston Blissett, det er bassisten fra Massive Attack. Ja.
nogle andre. Scott Devine var der også. Ja. Og men det her, det var så et lille entourage, som så gik over med de her, og så havde jeg også de her 2-4-10'er og Blacksmith ind i den. Ja. Og så sad jeg der og spillede på den, ikke den her bas, men en lignende, som så var strenge. Den her der er en strenge ETC. Ja. Og det er, fordi jeg er mere en bedroom fighter nu, end moneymaker. Ja, men det vil sige, at den dybe strenge er en E, og det er den lyse, som man ser, som normalt ikke ville være på en, så de øverste vil svare til en jazz bas. Ja, yes. Den vil jeg også nemmere kunne styre som femstrenge bas, fordi at jeg altid orienterer mig efter den øverste streng. Ja, det er så. Jeg er forvirret af B-strenge. Jamen, jeg er jo blevet forvirret den her, når jeg så endelig har spillet med nogen, ikke? Fordi står jeg ikke at spille C nu, eller hvad er det nu, jeg egentlig har gang i, ikke? Altså, fordi jeg har været vant til B til G, så jeg har sgu vente igen. Ja. Men det var, at jeg begyndte simpelthen at græde, da jeg spillede på hans bas, fordi jeg følte, at jeg har kendt ham altid. Ja. Og at vi har gået sammen i 5 minutter, og jeg kendte ham altid. Jeg kunne mærke, hvad hans intention var med det, og jeg kunne mærke, hvad for en personlighed han havde, og hvad han strugglede med. Og her sad han lige foran mig, og jeg har lige fået hele hans historie gennem en bas, ikke? Ja. Og så tårne de piske bare ned af de andre der, det var sådan et, hvad sker der, ikke? Og, sådan og han sad og kiggede på mig og så på, at jeg stillede alle de rigtige spørgsmål til hans bas. Ja. Og det var spirituelt. Ja. Er du sådan et klærvoyant? Kan du normalt føle folk på den måde? Jeg kan godt åbne op for sluserne, altså, det vil sige sådan noget med at mærke energi og sådan noget. Jeg er meget finfølende på den måde. Ja. Men jeg er ikke sådan noget med, at jeg render rundt med tryllestav. Jeg kan også godt lide at se Netflix og Champions League. Men jeg har en kanal, ind/ud. Og den går også igennem bassen? Ja, det er jo det, der er fedt ved det at have en butik. Det er, at du kommer til at arbejde med mennesker, der virkelig, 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 virkelig gerne vil. Mm-hmm. Og basbygger er dem, som har deres egen lille workshop et eller andet sted. Mange af dem, det er ligesom sådan lidt nogle krøllede artister. Ja. Altså, bitteren. Ja. Der er også lidt nogle gange sådan noget artist care, som jeg skal have gang i forbindelse med det. Ja. Som faktisk minder rimelig meget om det artist relationship, jeg har været på TC. Og det går altså ud i instrumenterne. Mm. Altså, og om det er Roger Sadowski, eller Vinnie Fodera, eller om det er altså, et super godt eksempel, Anders Mattison er også en, der er... Mm. Hvor hans personlighed kommer vildt meget ud i basserne. Han har sådan der er sådan en, han er over, lidt over i det der Fodera-land, men samtidig så er han også bare sådan en vild kristen trold fra Kumla i Sverige, som og så bliver sådan lidt så skal der lige snittes sådan noget, ikke? Så ikke alle detaljer, der er lige fint, men det, der så kommer ud, er helt exceptionelt, og helt i tråd med hans vildskab og bogstavkombinationer, han har på sin personlighed. Ikke? Ja. Og for mig var det meget tydeligt på den her for mig. Altså, den var meget sådan... Så laver han så sådan en til dig? Ja, fordi den sidste aften, hvor vi havde spurgt, jeg havde spurgt om det, og vi havde snakket med ham ude, så sagde han så, okay, Morten... I am going to build you a base. Sagde han det? Ja. Og så spurgte han sådan, hvad speks og sådan noget. Jeg synes, prøv at høre, nu kender jeg dig, og så sagde jeg så bare, jamen, en ETC, bas, du kender min spillestil, lyrisk, eksplosiv, dynamisk, go. Og så et par måneder senere, så ringede han og sagde, nu er den klar. Kommer det godt? Jo, det gør. Så tog jeg så til Vasa i Finland. Og så hang den jo bare der. Og igen begyndte jeg at tude. Det er alt der på YouTube. Hvis I vil se den Tom Stenbachs experience, der er der en med mig. Der er et par stykker, men der er en med mig. Der sidder jeg også flere over den her. Og jeg har simpelthen aldrig følt mig så set,
som kan mennesker. Kan du prøve at spille lidt på dem? Ja. Nu er det ITC, så det er jo også lidt nærlig. Altså, vi kan godt lige... Du spiller lidt akkorder en gang med. Altså, det lyder utroligt smukt. Jeg noterer mig, at der er nye strenge på. Men den har også det, som jeg har bemærket før. Den har sådan den der, ud over pianolakering, men den har også den der evne til at lave nogle hvad kan man sige, klaverhår og bassetoner. Ja, ja. Man kan også godt gøre det. Men man kan også gøre det modsatte. Det er jo det, der er ret fedt, ikke? Altså, ja. Det er volumen og så tone, ikke? Altså, hvis jeg gerne vil lave sådan et eller andet, hvor vi kommer lidt mere tilbage til, ikke? Ja. Den forreste pick-up, og så er det bare at rulle bassen af, eller? Ja, forholdsvis meget af. Ja. Men også... Er den aktiv eller passiv? Passiv. Den er simpelthen passiv. Meget distinkt. Ja. Ja. Så det er jo også det selv, at du har rullet rigtig meget af, så står den stadigvæk, og den går rigtig godt i mixet. Altså. Men er han god til elektronik også? Eller hvad, altså, jamen det er han jo så faktisk også, men det her, det siger også noget om hans, sangsportsdetalje. Kan vi nu se den? Det kan vi se der. Det er jo helt fantastisk. Ja, det er jo tydeligt. Det er bare i orden, og så ligger der en hvid hemmelig, hvad det hedder. Det er en kondensator. Som er den, der gør det, og det er det. Det er det, der er jo ikke noget, altså, ej. Og det er jo Dunlop Pots, altså det er jo ikke raketvidenskab. Jo, en ting mere, han også... Vi skal bare lige, hvad med, nu vil jeg lige spørge dig til afskærmningen, jo, når du selv har løjet på et tidspunkt og sådan noget. Er det vigtigt, når man laver det her, at der rent faktisk er nogle meget, meget korte, åbne ledninger? Nu er det bare ind i metalkasse. Ja, ja. I princippet, ja. Ja. Men hvis du ikke har nogen afskærmning generelt, og du har et problem, så hjælper det ikke at gøre det små ledning, men så skal du have det afskærmning. Ja. En anden ting, han også gør, som er ret vildt, det er altså ikke sket på den her, men vi var ude i forsøget. Lundgren pick-upper, som er lavet specielt til... Og de er lavet Sverige, eller? Ja, og som er lavet specielt til Stenbak. Ja. Men han gør det, at han prøver lige at se, om der er nogle viklinger, der skal af, så han customiserer pick-upperne til bassen. Det er fordi, at du har det der med, at der er nogle spikes i pick-upperne, som optager, og hvis man kan få den til at ramme der, hvor det er mest effektivt, så sker det, når så bliver tingene levende. Ja, det er en frekvens. Ja, det er en frekvens et eller andet, ikke? Der er jo en egen resonans i den her bass, ikke? Som har den ved naturen, ikke? Vi prøvede det, og det ved jeg ikke her, men det har han så gjort på alle basser. Det har han lige igennem, om der lige er nogen, der skal eller ej, og lige se, om der er en pukkel, der lige passer. Men sidder han og vinder noget af det af, eller kan han måle sig til det, eller hvad? Nej, det er ikke, han sidder og siger, måske hvis jeg lige tager nogen af, og så... Altså, så det er jo det her med, at han er i tråd med det han laver, ikke? Ja. Altså, sans for detaljerne er helt absurd lærlig, altså, og det, men det kendetegner langt de fleste. Så er der sådan nogle trades-off, som så skal laves, fordi hvor mange basser skal der laves om året, for at en business hænger sammen og sådan noget, og hvor man sådan kan sige, jamen altså, hvis du ikke kan få din økonomi til at hænge sammen med at lave en bass om måneden, så skal du jo lave flere, og så skal man jo så kigge på, hvad skal jeg så gøre for at komme op på den klang, ikke? Og hvis det så er at få CNC skåret nogle basser og sådan noget, og gør det til en hurtigere proces, jamen så er det jo det. Altså CNC-skåret, jo, det bliver også lidt så at sige, vi er stadigvæk i håndlavet basser, selvom det er CNC-skåret, fordi de bliver håndslippet bagefter. Og altså CNC er jo bare sådan en computerprinter ovenfra, som kan skære i træ, og det vil sige, man kan beslutte sig at lægge træet ind der, hvor der skal, og i stedet for, at man selv står med en stikstav, så sørger den for at skære det hele vejen rundt og skære lidt af, og så laver man håndarbejde bagefter. Ja, præcis, og det er jo langt de fleste, der gør det på den måde, altså fordi, at der skal nogle basser over disken, ikke? Ja. Og så står der en og finpudser bagefter. Mm. Tom, det er bare hand, ikke? Altså han siger, altså nogle gange, sådan, når han har lavet mange basser, så er han svært ved at komme ind i USA, fordi han har ikke noget fingeraftryk, fordi han har
Ja, det er altså, og det, ja. Altså, så på den måde, så der ligger mange timer i den her. Ja. Det er jo ikke ens betydning med, at det er en god bas, fordi du kan jo fuck op på så mange måder. Ja. Men lige i det her tilfælde, der er det altså ret godt, at bas... Laver han så slet ikke baser mere? Ikke lige om det. Så du kan ikke handle med nogen? Hvis man skulle købe sådan en, hvad ville den så ligge i? Jamen, altså, det er helt sindssygt. De er jo, fordi han ikke laver flere, så er de er jo stedpris. Altså, jeg tror... nemt, det her, det er jo... Altså en helt standard 5'er eller 4'er, de går til $10,000 i øjeblikket. Og altså er brugte. Ja. Og den her, det er jo så den mig og den Mikkel har, er jo så high end eller det her med at det er den lakerede sort og sådan noget, ikke? Så jeg tror da godt, jeg ville kunne få $12,500 ud af den her, bare ved at sætte den på nettet. Det kommer jo så ikke til at ske, for det her, det er jo... det er min plads, ikke? Men de er meget, meget... Det er den mest efterspurgte brand, som jeg kender til, tror jeg. Sådan, altså, jeg har sådan helt Excel-ark med folk. Hvis nu du får får en brugt den, så ringer du. Altså, jeg tror, jeg kunne sælge 30 af dem på dag 1, altså. Ja. Men det er helt vildt, men altså det siger jo også noget om, at folk de vibe over og gode ting, ikke? Altså, og så altså, og det er jo ikke fordi, at det skal jeg også lige huske at sige, det er jo ikke fordi, at dyrt nødvendigvis er lige med godt, fordi der er også masser af fede basser, som rammer rigtigt til den person, der kommer ind. Ja. Og igen, ikke noget med niveau af, hvordan du spiller, men der er bare nogle basser, der spiller med dig. Ikke? Jeg kender du også med Squire-basser, som der var den jo! Ej, hvor lyder det fedt, mand! Altså, det er en sløj Mexico et eller andet. Ikke? Og så, det er jo lige meget, den viber jo. Ikke? Altså, Men det man så kan sige, når du får lidt mere for pengene, eller du får for pengene, når du går op, det er jo detaljerigdom, tekstur og sådan noget, ikke? Men altså, man kan også godt sige, at meget af det er jo også fordi, at dit hjerte skal være lidt større, altså den der ting, ikke? Altså, og så lige specielt dem her, og de stenbaks, jeg kender, den måde, de... kommer igennem Lex på, det er altså bare virkelig fedt. Ja. Og den her, den Paul Turner, præcis på Timirkoa, han har den i hvid og sort blocks. Ja. Så vi kalder den Spy vs. Spy. Oh, ja. Og han så den her, at han var på toilettet. Som ægte mænd gør, når de har en familie, så sidder de og scroller på nettet på toilettet, og så han den der, og så sagde han, fuck me, I need another one, så han har også en sort. Okay. På grund af den her. Ja, fordi den ser så fed ud. Og han er også en god mand. Ja. Nå, kan du ikke lige sætte dig ordentligt med den der, så vil jeg lige se, om vi lige kan trylle en anden bas frem, så er du klar til det? Ja. Så siger jeg lige, Victor! Nej. Det var sgu da ikke den. Jeg prøver lige igen. Vati! Det er altså heller ikke den. Jeg prøver lige igen sidste gang. Vati! Og så lykkedes det. Nå, det var godt. Det er jo... Den er grøn. Teal? Ja, og det er en Music Man Stingray. Den er lavet i... Det er en Ernie Borne-model. Den er lavet i... Hvad? Først i 90'erne, eller hvad? Ja, jeg tror, hvis det er 93'er. Ja. Jeg er jo nok i virkeligheden af natur til pre-Ernie Borne. Ja. Louis Johnson. Ja, super fedt. Ja. Men den her, det er et lille stykke historie for mig, fordi det her, det er den bas, jeg startede med at spille. Det er den bas, hvor jeg begyndte at blive god. Ja. Så det er også den, der har været med på Imputators tur og plader og... og som jeg har spillet de meste af de ting, jeg har spillet med, og som jeg så faktisk også skilte mig af med. Ja. Fordi da jeg spillede med Dorm, der var der lavet en masse femstrengsting. Og at den her, den kunne ikke rigtig klare femstrengningen, altså lavede den der bier. Det virker super mærkeligt på den her bas. Ja. Så jeg var simpelthen nødt til at gå ned i Orkestergraven. Den salige butik i Orkestergraven, som jo ikke er der mere. Ja. Nede ved Jan Benke der. Og så fik jeg så byttet mig til en Ibanez femstrenge, som de har sådan en
jeg plejer at kalde dem den gotiske økse. men de havde så en sådan femstrenges Music Man-kopi-agtigt, og sådan en humbug. Ja. Faktisk lød pisse godt. Ja, ja. Men hvor jeg jo ikke var ægte glad. Nej. Men job done, ikke? Ja, ja. Og sådan noget. Så må du af med den her simpelthen? Jeg var nødt til at lave bytte. Jeg havde ikke så mange penge på det tidspunkt. Mm-hmm. Det tror jeg, de fleste og jeg også kender, at når sådan noget skal ske. Og du ved, det var en af dem der med, det gør sådan lidt ondt i maven. Man ved det godt. Man ved faktisk godt, at man kommer til at fortryde. Ja. Og det gjorde jo også med den her, man ikke tænkte så meget over det. Nej. Og så det er faktisk 10 år siden, og det er sindssygt nok. For 10 år siden, så hopper jeg ned til Jan, og jeg ved ikke, hvad jeg skulle et eller andet. Du mens du var på TC, kan jeg regne ud ved at tælle på fingrene? Ja. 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 Ja, sådan lige, det var på det sidste, men jeg var der stadigvæk, det er rigtigt. Og jeg skulle prøve nogle bassanlæg, og så havde han nogle basser, som var totalt ustemt. Og så er jeg jo sådan lidt, Jan, det kan du altså ikke det her. Ja. Hvor er det latterligt, at du har basser, hvor det er en badebro. Altså, det kan du ikke. Altså, du kan ikke sælge den bas, men altså, hvad laver du? Ja. Og du kan da bare tage en af dem der. Kom nu bare derop og sådan noget. Sådan. Ho, så var sådan, er det min? Ja. Så var sådan lidt, ja, jo, måske, at, altså den har haft to ejer siden. Ja. Nå, okay. Og så, så tog han den så ned til mig, den søde mand. Ja. Og så var der bare lige, der er kommet sådan nogle dings, man kan se der, det bælte der. Det er ikke mig. Altså, jeg er alt for fesen. Jeg har den lidt længere op. Jeg er ikke nede. Og jeg er slet ikke Mikkel Riber, nede og skove sne. Altså, men der var sådan nogle huller, det var sådan et, den der. Ja, den kendte du. Den kendte jeg, ja. Det var den der, det var så det der, det er altså min bas. Og så begyndte jeg at spille på den, og så var det bare lidt ligesom, du kender godt det der med, det der, man kommer sådan en sommerdag, ikke? Og pigerne er rigtig sådan, nej, men det der med, at der kommer sådan en duft, som åbner sig op, og så lige pludselig er du tilbage til et eller andet barndomsmænd. Ja. Jeg sad lige hjemme på mit værelse, da jeg var 15 år, eller 16 år. Ja. Og så var der lige pludselig sådan nogle ting, der begyndte at komme sådan tilbage. Og sådan et gud, så var sådan, nej, fedt, mand, den sidder bare, altså det er jo handsken, ikke? Ja. Og så gik jeg jo så hjem, fordi jeg var så der. Jeg var jo holdt op med at spille. Nå, ja, så skal man ikke have nogen basser. Nej, så er der i hvert fald lidt svært at argumentere for at skulle have basser. Ja. Altså, der er jo fundet endeløse muligheder for at åbne op for det. Det er jo snedigt. Nå, men ja. Men så jeg gik jo hjem til min familie og min søde kæreste og fortalte dem den her oplevelse. At det var lidt sjovt, at det var det, der skete, ikke? Og det der med, og hun var sådan, skal du ikke bare have den? Ja. Sådan agtigt, ikke? Sådan, ej, prøv at høre, altså, det er jo åndssvagt. Altså, jeg havde, på det tidspunkt, der havde en femstrenget Music Man, som jeg egentlig ikke var så glad for at lide. Altså, det var ikke den, jeg havde. Den har jeg jo fået bytte med Lise Tyrstrup. Jeg byttede min kontrabas, så fik jeg hans en ret stor brændert efter for det skud. Klokken 5 om morgenen, hvor han så ringede dagen efter, tror jeg, er du okay med det? Er du okay med det? Ja, det er fedt. Jeg bruger ikke den der. Nå, anyway. Og jeg sagde jo så, ej, prøv at høre, det duer jo ikke. Altså, Jan han vil have over 10.000 for den, og selvom jeg har spillet til Jans bryllup med Impotetus, Så faldt der sgu ikke noget af på den pris, der er den nære i Sønderjyde, han er. Så jeg med klump i halsen. Det var vel egentlig også en okay markedspris på det tidspunkt? Nej, jeg tror 10.000 er fint. Altså, det vil være nogenlunde der, jeg vil sætte den i dag. Måske 11, hvis jeg var fræk, så tror jeg måske. Ja. Det var ikke noget, men det var bare sådan et. Det var i hvert fald ikke det der gjorde, at jeg købte den. Og så går der et halvt år. Så er det min første. Nej, er det rigtigt? Ja. Nej, så er det romantisk. Min 40-års første. Ah, men altså, hva'?
Hold da op. Så prøv at høre, så jeg kom ned til, vi har vores tradition, det er sådan morgenboller og kakao og sådan noget, og første sang. Ja. Og kom ned til bordet der, og sådan, nå, nu skal du finde din gave. Hmm. Jeg så jo ikke noget. Nej. Så tog det, den skulle gå rundt. Ja. Sådan, okay. Og så stod den jo der, hvor den anden har stået. Nej. Jeg, ikke, altså det her det tema, jeg begynder at græde hver gang, der er et eller andet fedt med bas. Ikke? Altså. Men det var virkelig en lykkelig stund. Altså. Oh. Jeg blev genforenet med den her bas, som har været væk for mig i 15 år. Ja. Og som hun har simpelthen været nede i... Først var hun gået ned i Roxy. Ja. Hvor hun så har mødt en af mine gode venner og guitarist, som jeg også spiller rigtig meget sammen med, Jonas Stamme. Nej, den er nede i orkestergang. Så hun så gået dernede. Ja. Og så er vi så blevet enige om, at hvis der var en kunde til bassen, så skulle han ringe. Ja. Og det havde han så gjort et par måneder før, eller halvår, det kan jeg ikke huske for. Et godt stykke tid før. Ja. Og så har hun så klappet til den og sagt, nu skal hun have den. Og så er den, lå den over ved min overbo, der bor i sin andelsforening i Aarhus. Ja. Og så vores overbo Lars havde så gemt den under hans seng i 3 måneder. Og sådan noget, så ja. Og det er jo den her, det er den første tur, den første plade, og alle de der oplevelser, der er ved at... altså noget gamle mænd forstår, ikke? Altså, jo, og i øvrigt en helt vild fed døråbner af en historie til alle de her artists, jeg har mødt igennem mit tidligere arbejde ved TC, hvor nogle gange så kunne der jo godt være sådan lidt afstand, og så kunne jeg fortælle sådan en historie, så var de alle sammen, så kunne vi sidde og græde over det ved bord, ikke? For så var de sådan lidt Nej, hvad med min jazzbas, min 62, som jeg mistede i 72 i New York, og så var der hul igennem, ikke? Altså, no, but anyway, den her bas, jeg spiller allermest på min Steinbach, for det er min, altså hele historien omkring det, og den har ramt mig så hårdt, men den her lyder sgu stadigvæk forbavsende godt, og der er et eller andet med... Ja, vi kan godt sige pre-early balls, er nok det, men tidlig 90'er Stingray er altså også virkelig fedt. Hvis der sidder nogen derude og tænker, hvad er det lige, der er med Music Man og Stingray, så er det sådan, at da Leo Fender han stoppede på Fender, så startede han på et tidspunkt en forretning, der hed Music Man, hvor han designede videre. Det her det er jo faktisk hans videre design på P-bassen. Ja. Rent kropsmæssigt. Han kunne ikke kopiere sin egen designs, fordi der var faktisk patent på den. Så han har været henne og videreudvikle lidt på nogle af de ting, og fundet en krop, som tanken var, at det skulle være sådan lidt mere moderne udgave end P-bass. Og også derfor, at pick-up, den sidder så hernede, sådan midt imellem, hvor de ville sidde på en jazzbass i virkeligheden. Ja. Og det er en aktiv bass, det vil, der sidder en humbucker hernede, og humbuckeren har den fordel, at den jo har 2 coils, som er modfaset, og det betyder, at den bokker ham, altså den støjdæmper, sådan set, eller udfaser støjen i pick-up'en. Og så er det enormt kraftfuld, ikke? Altså det er en enormt potent pick-up. Ikke? Har en helt særlig lyd. Ja. Og man kan lige se herom, så sidder der batterikammeret heromme, som er skruet på med sådan en plade, ikke så smart som over på Stenbænken. Men stadigvæk, men dog stadigvæk dejligt lyd. Ja, lige præcis. Og så den her, den er, hvad det hedder, i modsætning til jeg har haft den i 70'erne. Og der var det 3, ikke også? Nej, der var 4. Jo, der var 3. Det er den der skjold-agtige. Ja, lige præcis. Ja. Og så er det også til fordel for det, for der findes også en model, der hedder Sabre, som havde 2 håndbokker på. Men det her, det er sådan, det er også den rigtige, ikke også? Det er en bedre sustain i, eller et eller andet, ikke også? Det tror vi på. Men så er der også 4 knapper på her, i modsætning til den model, jeg har. Ja, så her er det jo det, en udgave, hvor det er volumen, og så er det bass-diskant midt, ikke? Ja, så der er en midtting også. Ja. Og så er der på nogle af de tidligere modeller, de blev bygget med sådan en dæmper. Det kan også være, der det har været det her. Det var en af de ting, der forsvandt fra den dengang i de 15 år. Ja. Jeg synes, det var billigt sluppet med noget. Ja, jamen, det kan man sige. Det. Men der sad sådan noget, man kunne skrue op, og gummiet var blandt mørt med tiden. Men det var meningen, man egentlig kunne lave sådan, i stedet for parmute, så fik man den der meget dæmpede, dumpede p-lyd. Man kan stadig købe dem som reserve. Det. Kan man det? Ja. Jamen, det skal du have på. Jeg ved ikke. Altså den her, for mig er den her jo den her, som altså her skal den have nogle tæsk. Ja, men kan du ikke lige give den nogle tæsk, fordi den har jo også en anden funk.
Altså, sådan lidt i den der Louis Johnson. Ja, præcis. Altså, jeg kan tjekke Johnson Brother. Ja, altså, hvad skal du helt derud? Det er helt ja, det kunne jeg engang. Ja, i rammen. Og vi kan godt lige snakke tommelfingerteknik, når vi nu alligevel slår på det, fordi der er meget forskelligt, hvordan folk, nogle rammer lidt ovenfra, nogle rammer lige på, nogle rammer på et bestemt sted på gribrettet, og nogle trækker ud. Ja, og, sådan her, ja. Ikke? Altså flyve sådan her. Ja. Jeg har også været gang haft den her lidt Doc Wimbush-stylede, eller hvad den hedder ham der, fra The Who-agtige. Entwistle. Ja, han havde også den der, men Doc Wimbush, han så ud som... Og så er der, hvordan er det nu? Nej, det kan jeg ikke. Der er også en, der spiller sådan helt sindssygt. Det kan jeg ikke engang. Glem det. Ja, hvad det? Men man plukker, eller man slår som regel med tommelfingeren, og så får man plukket ud med en, og nogle gange flere af fingrene, hvis man er hårdt. Ja, det er ikke så godt. Det er sådan noget, Ida er sindssygt god til. Ja. Ida Nielsen. Ja. Hun er god til de der... Ja. Altså, men der er jeg sådan lidt mere, jeg ved ikke, om jeg er oldschool eller sådan noget. Jeg røg ind i Mark King-fælden, tror jeg. Ja. Den lokale bassel, han hedder René Gregers, som i øvrigt fandt ud af for et par måneder siden, mig og Ida har haft den samme bassel. Det er godt nok sejt for Ida, hva'? Ja. Hun skylder mig så mange penge. Altså, det kan være. Jamen, der er så altså lige en ting, vi faktisk ikke har talt om her. Den er der jo. Hvad er det? Nej, men det ved jeg ikke rigtigt. Ja. Altså, den så sød ud, da den kom på, og så har den hængt der og hygget sig. Men har den været med i fase 2 eller også i fase 1? Nej, det er fase 2. Altså, ja. Jeg tror, det er en af mine unge. Ja. Der har haft den på den et tidspunkt. Så det ved jeg ikke. Altså, så er sådan et, så synes jeg, det er lidt hyggeligt. Og, det ved jeg, det ved jeg ikke. Den har bare været der. Jeg tror måske, jeg blev lidt inspireret af Mononera. For han har jo også noget. Han er relativt synlig omkring sig. Ja, det må man sige. Fantastisk. Ja. Helt sindssyg bassist. Ja. Altså. Og apropos Tone Prince, det er også en af de Tone Prince, jeg har holdt meget af. Den er også på YouTube, og der kan man se, hvis man har lyst, gå ind og se mit ansigt på et tidspunkt, hvor han spiller noget, hvor jeg bare smelter. Altså, jeg er helt færdig. Altså, fordi det er også det der med, at det er så anderledes, også fordi han er venstrehåndet og spiller med omvendt, med svangende omvendt. Ja, ja. Så der sker nogle andre ting, men han groover så hårdt. Altså, nogle gange lige en tand for mærkelig, men synes jeg, fordi jeg kan godt lide, når han bouncer. Ja, ja. Sådan, ikke? Så det er måske nok derfor. Men ellers, altså jeg har jo spillet Metal Funk, galt det, hvad du vil, ikke? Og det er jo meget sådan, lige en enkelt ting, vi kan snakke om, fordi det fremgår med al ønskelig tydelighed her, tror jeg, hvis man kan være heldig. Kan vi nå at se det deroppe, og så er måske der. Men der er lige en kant her, fordi der er nogen, der har gjort noget på bagsiden af pladsen. Er det dig? Ja, jeg tror, det er mig. Jeg kan ikke huske det. Men... Sandpapir? Ja. Ligner det ikke også? Og så har du prøvet lige at tage sådan, fordi den er egentlig, at det er en matte finish, den her modsætning til det gamle. Men stadigvæk så er den ikke helt så glat. Den bliver lidt mere glat hernede ved at lige have finslippet. Det er i hvert fald noget, jeg har gjort ved andre basser også. Altså, jeg er rigtig glad for det der med at lave dem til sådan noget oliebehandling i stedet for. Ja. Fordi det der med, at der ikke er nogen friktion. Ikke fordi jeg ikke kan spille med det, men jeg med lagt, tyk lagt, men jeg kan bedst lide det her. Altså, det er også en af de ting, jeg godt kan lide ved altså, jeg har vil sige, vi ikke har haft råd til at købe en 62, jeg kan godt lide, det er en af de ting, jeg virkelig godt kan lide ved Relics, altså det der med, at de har bearbejdet halsene. Det er bare meget rart. Altså, det glider bare super meget lettere. Altså, det er mig. Jeg har også gjort det på min. Du har også gjort det? Ja. Men faktisk så er der jo ikke et stykke træ her, fordi touchrodden den er lagt i forfra, i modsætning til den model, jeg havde. En eller anden måde, men den blev lagt i bagfra. Ja, men det er jo så kun maple-halse, fordi de andre har jo selvfølgelig... En naturlig skæld. Ja, ja. Men det er jo også altså hvis jeg skulle være hissig på Fender, det er, at det her, det stadigvæk ikke eksisterer på... Ja. Altså, det kan godt være, at der er nogen, der synes,
æstetikken i det her, det ja. Er træls, men det der med, at du bare kan putte en kæp ja, og så i, få den drejet. Og så ja. Og få den drejet. Det, og, altså selvfølgelig, nu er jeg jo så også butiksindehaver. Ja, ja. Der sætter jeg pris på, altså når jeg får sådan en Fender Bass, som i øvrigt er sådan... Som skal skille sig af. Ja, for at komme, ja. Det er bare sådan, åh, er det i øvrigt nok? Ja. Når du så putter ja, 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 den i igen, ja, ja. Og alt det der, hvor bare sådan, åh, hold nu op. Ja. Ja, en ting er med, at det så var det, der var i 60'erne og 70'erne, men på et eller andet tidspunkt, så må ja, man gerne lære af sin fejl, ikke? Ja, det synes jeg. Jeg ved ikke, om det er et fejl, fordi de er jo også ret fede, de der. Jo, bass, det er ja. Men jeg vil lige gøre reklame for en lille udsendelse, jeg selv har lavet omkring ja. Justering af bass. Ja. Den kan man gå ind og kigge på, hvis der er sådan nogle små tricks, man lige kan bruge. Fordi det, jeg vil sige med det, det er, at når et instrument har en hals, og der er en touchrod i den, så er touchrodden lavet derfor, man kan justere halsen. Mm. Og det er ikke lavet, fordi at det er spooky eller farligt eller noget. Det er lavet, fordi at temperaturen og luftfugtigheden svinger, og derfor så ændrer instrumentet sig. Og det betyder, at det kan føles forskelligt afhængig af, hvor vi er på året. Nu er det relativt varmt det her, hvor vi er ja. I dag, kan man sige. Men det kan godt være, at den lige pludselig begynder at støde på, eller der bliver for lang afstand. Og det er simpelthen, fordi træet arbejder. Og så er det egentlig meningen, at man selv kan tage en lille dæmps på den her nede, som jo er meget nemt at justere, fordi det ved ikke, om vi kan nå at vise det op, men i hvert fald den er... Jo, det kan man godt. Der. Den er meget nemt at justere, så man kan egentlig bare lige løsne strengene lidt, lige give den lille skub, stramme strengene igen og finde ud af, om den er god. Og det må man godt gøre selv. Hvis man ikke tør, så kan man garanteret gå ind i en eller anden butik et eller andet sted og få det gjort. Kender du ikke nogen? Der er rimelig mange, der gør det. Jeg gør det også selv. Ja, det er ikke noget spooky, som man kan godt gøre det, og man kan tjekke den her video. Hvis man så ikke tør, så skal man bare gå til en prof. Ja, altså, og jeg vil også sige, at man kommer langt med en standard opsætning, men jeg har fundet ud af, at det er der ikke rigtig nogen, der spiller med. Det er en personlig fornemmelse af, hvordan man gerne vil have den. Det er allermest noget med den komfort, du har, og den spillestil, du har, om du slår hårdt, eller om du slår blødt, og sådan noget. Og så skal man lige, apropos det her med energi, der flytter sig, skal man lige mærke, om man kan høre, om bassen bliver lidt dødere, eller kommer til at løbe. Der er nogle sweet spots, men generelt, specielt det nye, der er det sådan rimelig åbent. Ja. Og der vil jeg sige, der er det meget sådan, okay, hvordan spiller du, hvordan vil du gerne have det? Ja. Ja. Og det er kun de helt gamle Fender, man skal være lidt varsom med, fordi trustrotten er super sensitiv. Ja. Ikke? Altså, hvor den her, den kan du dreje virkelig mange gange, nærmest uden at det bliver kedeligt. Hvor der en Fender, gammel Fender godt kan, hvis du en kvart omgang, så er du ude og bange med at hæve til den. Ikke? Det er den ene ting, plus den anden ting er, at når vi er henne i så gamle instrumenter, så kan irning og rustning og forskellige andre gøre, at det sidder lidt for fast, og så skal man ikke selv råde med det. Så hvis det føles forkert, så den op. Står, ja. Og der jeg skal også være ærlig, altså nogle gange så sender jeg også nogen videre, fordi det der, det skal jeg ikke råde med. Altså, men jeg sætter mange basser op, og kan jeg da også godt lave lidt arbejde og sådan noget, men generelt vil sige, at specielt hvis du har en, der er lidt mere ny, så er der altså faktisk rimelig fri leg. Jeg har ikke, i den tid, jeg har haft butik, jeg har ikke hørt om nogen, i nyere tid, som har fået ødelagt deres bas igennem. Ja, jeg prøver ikke det. Og jeg plejer at drille lidt at sige, at for musikere eller bassister, der er setup, det er lidt ligesom gamle damer i IT. og det er det jo bare ikke. Altså, fordi det er jo bare trustrod og brug hernede. Ja, jamen, det er lavet for, at man skal kunne justere det. Nå, men så tænker jeg så også, at det skal ikke være nogen reklame for nogle butikker. Men alligevel, så synes jeg, det er så interessant, at det, som jeg lige kan tælle mig frem til på fingrene, egentlig reelt set er den eneste rigtige butik i Danmark, som kun handler med basser. Det tror jeg godt, man kan sige, uden at støde nogen. Der er nogen, der gerne vil have noget op at stå, og som har lidt salg ud af bagsmækken, kan man sige. Ikke? Ja. Men sådan en fuldblods butik har der vel kun... Der har der vel kun været den der pro-shop i København, som var drevet af Cylinder før, og som jo så ikke eksisterer mere. Og så den her.
Og den er jo lavet sådan... Den hedder Base Buddha. Ja, så har du sagt det rigtigt. Og der er et reklamemærke, så det er også fra den nye periode her. Så det er logoet her, kan man sige. Ja, det er det originale. Altså, ja. Hvis man er rigtig sej, så, og jeg ved faktisk, nu når vi er på Fyn, ja. Er der en på Fyn, der har alle versionerne af klistermærket. Wow. Og han er faktisk rigtig god til at spille bas. Shout out til dig. Ja. Er det hemmeligt, hvem det er, så behøver vi ikke sige det. Det er Emil. Er det Emil? Ja. Han spiller pis godt. Ja. Jeg tror, ja, han har dem alle sammen. Ja, ja. Og der er et par stykker i Tyskland også. Hver gang vi får lavet et nyt batch, så skifter vi farve. Så har vi egentlig pengeskabet. Men prøv at høre, ja. Som jeg lige kan tælle mig til på fingrene, så vil du til september have 7 års jubilæum med din egen butik. Ja, det er sindssygt. Og egentlig så er det jo med moderne tider rigtig, rigtig svært at bare have en almindelig musikforretning kørende. Ja. Ja. Og du har sådan også lidt et andet take på den, fordi at det ikke er en butik, som handler med, eller man kan sige det omvendt, det er en butik, som handler med high-end basser. Og det kan man godt sige. Grundlæggende, ikke? Ja. Og det vil sige, at det kan godt være, at man kan gå ind som nybegynder, men man kan, det er ikke sådan en butik, der har sådan et 1495-tilbud med forstærker og det hele. Vel? Nej, fordi det er jo også, altså det gør Thomann bedre. Jamen det er det. Altså, jeg vil også bare kalde en skov for skov, en spade for en spade. Lige på det område, der er det sådan et, hvorfor skal man overhovedet gå ind i den kamp der? Det skal man ikke, fordi det er jo en mængde ting også. Når Thomann kan sælge dem til sådan en pris, så er det fordi, de køber 1000 af gangen. Og det er sådan en funktionsting. Jeg kan godt forstå, at det måske har været en bread and butter for en gammel butik, og også at have det. Men jeg tror egentlig i lang, lang tid har der heller ikke været særlig meget tjent på det. Nej. Og jeg tror, at i hvert fald det sidste skub før Thomann var jo nok Forsavn, der pressede de mindre butikker på det der. Ja. Så det er en high-end butik. Og så kan man sådan sige, jamen hvorfor har jeg lavet sådan en? Og det kommer så af, al ære og respekt for andre butikker i Danmark, men som bassist tidligere altid følte mig lidt underprioriteret, når jeg gik ind i en butik som bassist. Ja. Der var det jo tit sådan noget med, så havde de en god bas, men de havde ikke to, man kunne spille op mod hinanden, eller sådan den der fornemmelse. Så jeg havde tit den der med, når her er der 35 Stratocaster, og... og så en sandbag over skræmme kronen, ikke? Og det er selvfølgelig en overdrivelse, men det var så meget sådan, jeg havde det, at det var det udvalg, der var meget generisk, og i forhold til, hvad der er ude i verden, så var det meget safe. Og det er der alle mulige grunde til, fordi at guitarbranchen sælger 5 gange så mange basser. Så hvis du er en standard forretning, så er det jo klart, at real estate i din butik er fyldt med guitar og ikke basser. Ja. Altså, jamen, så skal vi lige sige lidt om, fordi det du sagde, det var, at det var basser, de solgte 5 gange flere. Men vi er enige om, at vi sætter 5 gange så mange guitar. Nå, så var det det? Basser. Er vi ikke enige om det? Det var det, jeg mente. Altså, jeg kan godt være, at jeg er lidt gaslightet af en bassbutik. men det, jeg mente, det var, at man sætter 5 gange så mange guitar end basser. Yeah. Og derfor så er det klart, at der ikke er lige så mange instrumenter. Så, og jeg havde simpelthen sådan nogle aha-oplevelser, da jeg arbejdede på TC, på at være på Frankfurt Messe og NAMM Show ikke mindst, og nogle af de mere eksotiske bassplayer live, og London Bass Guitar Show, hvor der kom nogle af de her mindre bassbygger, og var sådan, hvad? Findes det? Hold kæft, hvor er det godt. Og hvorfor er det ikke i Danmark? Altså, vi har jo penge. Ja. Nogle har i hvert fald. I forhold til Spanien og Italien, så tror jeg godt, man kan sige, at vi har penge. Og det er også noget, som fra bekanterne, basbyggerne, har undret sig over, at det her med, at der er flere basbutikker sydpå, end der er nordpå. Ja. Så det er lidt mærkeligt. Men summa summarum, så var det sådan, at det skal man, det på et eller andet tidspunkt, så lavede jeg den sand i hovedet, at det synes jeg, det var da mærkeligt, at der ikke var F-bass eller Dingwall i Danmark. Og så gik jeg sådan lidt med den tanke der. Og så på et tidspunkt, hvor TC så blev opkøbt Behringer, og der blev den arbejdsplads for mig knap så sjov. Ja. Og så tænkte jeg, okay, ved du hvad,
hvad nu hvis jeg får en hobby? Jeg begynder at invitere nogle basser, ja. Og så kan folk komme hjem i min stue ja. Og prøve dem. Det var sådan det, jeg tænkte. Ja. Jeg kendte dem alle sammen fra alle tre shows. Ja, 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 ja. Det er de samme folk, der tosser rundt. Så ja. Det er jo en happy familie. Ja. Apropos det her med relationer og netværk. Ja. Ja. Det foregår også blandt fabrikanterne. Det er, at går ikke efter mand, men går efter bolden. Ja. Så det vil sige, at man har gode relationer til hinanden, medmindre man har trådt hinanden over tæerne, som Uli for eksempel har gjort rigtig meget, ikke? Jo. Og det giver vi ikke snakke. Men summa summarum, så begyndte jeg at ringe rundt til nogle af de her fabrikanter, og så var de bare sådan, hvis der er nogen, der skulle kunne gøre det her i Skandinavien, så er det dig, og vi vil gerne hjælpe dig. Fedt. Så noget med, det er en god start. Ja, hvis du køber tre, så lægger vi to oveni, og så kan du betale, så jeg kunne starte op med noget. Ikke? Ja. Jeg har arvet nogle penge fra min mor, da hun døde, og dem lagde jeg så der i. Så startede op med et par basforstærkere, og hvad var det, mellem 15 og 20 basser, og så derudad. Ikke? Ja. Jamen det blev så til, at det kunne jeg jo godt mærke, at lugten i bageriet, hvor det bare hen af, og så fik jeg så min fyreseddel, og fik så en fodstilling. Dejligt. Hvor jeg så havde et halvt år-agtigt. Det betyder andet. Nemlig, at man ikke behøver at komme på arbejde, men at de stadigvæk skal udbetale løn til en. Så kan man lave noget andet. Ja, så jeg forberedte Facebook der på min løn. Så det var skide godt. Og der var det sådan nogle, jeg havde jo ret mange forudsætninger. Altså, det der med, jeg har været i rigtig mange butikker i Europa, USA og i Asien, ikke? Og har hørt på, hvad de synes, der var udfordringer, og også tænkt, hvorfor gør I ikke det her? Hvad gør man med Thomann? Kan man overhovedet eksistere, når der er sådan en spiller som Thomann? Og sådan noget. Så den er sådan lidt gået, og så det er det jo simpelthen summering af det, alt det, jeg har lavet fra, da jeg startede med at spille trommer der i 4-5 års alderen, og op til der, da jeg startede for 7 år siden, hvor jeg også var blevet god til at lave AOI, og jeg kendte mange, jeg har haft alle salgstallene i de forskellige, så jeg vidste jo, hvordan det lå, ikke? Til forskel for alle andre i virkeligheden. Ja. Altså, jeg tror, det er meget få, der ved det i virkeligheden. Og så der har jeg haft en styrke. Og så er det sådan noget med, jeg har også været foran et kamera, så jeg er også forholdsvis afslappet. Der kunne døde med at ringe i starten, men kan man se det stadigvæk så? Måske? Jamen, man kan søge. Ja, det kan man godt. Jeg tror, der er en video på TC, hvor jeg siger, be creative. Eller sådan noget, der. Siger du ikke det? Ja, det gør jeg. Jeg var et skridt over Biba, tror jeg. og helt stiv. Altså, kameraet var bestemt ikke min ven. Nej. Altså, og det, nu, jeg tænker, at ungdommen er meget anderledes i dag, end den var for 10-15 år siden. Ikke? Fordi nu er det hele en stor selvindsættelse, og alle er på og sådan noget. Ja. Men det tog mig altså ret lang tid at ligesom at sige, okay, nu er jeg ro på, ikke? Ja. Men jeg har jo ikke siddet og klippet videoer. Hvis det ligger for kamera og sådan noget, så var sådan noget med, så det har jo alt været for sådan noget med, hvordan det er fremme godt brug YouTube. Ja. Og det, der var svært for mig, det var sådan noget med, hvordan laver man en virksomhed, altså hele den der del. Ja. Ikke business-delen af bas-delen, men det der du ligger bag. Du har ikke været nede hen et momsnummer før? Nej, præcis. Og der var det, jeg er jo glad for, at der var rigtig mange, der var blevet fyret eller gået ud fra TC, så der var jo rigtig meget hjælp at hente fra alle mulige kanter, både fra top og bund, kan man næsten sige, ikke? Altså, og hvad skal jeg passe på, hvad er faldgrupperne og sådan noget. Så jeg har også navigeret udenom rigtig mange, men også hoppet rigtig mange. På TC, da jeg var ude på trade show, så var der sådan nogle af de der gospel-bassister, som jeg havde rigtig meget at gøre med, som Morten, you're the bass, Buddha, you know everything about
bass amps, man. Yeah, tell me about it. Du var sådan noget virkelig lingo. Så jeg var the Buddha, the bass Buddha. Ja, de har simpelthen fået kirken til at sende dem fra USA og så til forskellige shows. Ja, men det, der var en helt klar strategi på det i USA også, i forhold til Buddha er jo også enlightenment, altså så oplyst. Ja. Og var sådan lidt, det er sgu da også fedt, hvis rummet er det, der gør, at du finder ud af, at du bliver klogere på dit værktøj. Ja. For det er jo netop det, der ligesom jo for, vil jeg sige, på de fleste har måske taget nogle ret generiske valg, fordi at der ikke har været noget. Ja. Så for mig var det her med, at det her rum, det skal dedikeres til, at man kan blive klogere på sig selv i forbindelse med det instrumentvalg, man tager. Ja. Og så var det bare sådan lidt, enlightenment, ja, klart bassbutter, klart rummet er bassbutter. Ja. Så man har den mulighed. At jeg så er blevet meget mere online, end jeg havde forestillet mig. Altså, jeg havde jo, apropos det der med alternativ til Toman og sådan noget, ikke? Hvorfor er der ikke nogen dealer, der laver videoer? Det var sådan en af de der, kom nu, ikke? Altså, og så går jeg ind, da jeg sådan lige skulle slippe kniven i forbindelse med, at jeg skulle i gang, så var sådan lidt, hvad er der vigtigt med Facebook? Og så skrev jeg bare Facebook videos 2017, eller hvad nu var, jeg gik i gang med 18. Og så stod der bare som en helt klar overskrift, du fordobler chancen for et salg, hvis du har en video. Og så er det bare sådan, hvis man... Kan man ikke godt kalde det godt købmandskab, hvis man så laver en video? Så det skulle jeg selvfølgelig lave en masse videoer. Ja. Og jeg havde så tænkt, at jeg så skulle supportere Danmark selvfølgelig, og måske skubbe nogle baser til Sverige og Tyskland. Ja. Og sådan, men det viser sig jo, at der er jo mange steder, der er langt til musikbutik. Ikke? Altså der er langt fra et eller andet lille landsby i Arkansas. For eksempel. Ja. Eller hvad er det for nogle baser, man kan... hvad man kan få i USA kontra dem, man kan få her i Europa. Yeah. En sjov ting er jo for eksempel Sandberg-basser, som langt de fleste i Danmark og i Europa kender, og der er super mange af dem. De er super svære at få fat i USA, så jeg sender mange Sandberg-basser til USA. Yeah. Hvordan kan det være? Er det noget med importbesvær? Nej, det er simpelthen fordi, at Holger, som ejer Sandberg, han laver så mange basser, som han har lyst til. Han har ikke lyst til at lave flere. Aha. Han vil ikke vækst. Nej. Han har det så godt der, hvor han er. Jamen, det er fabriksmæssigt, kan man sige. Eller hvis man har en virksomhed, så er det virkelig også en god overvejelse. Det er fantastisk. Altså det der med, med vækst for væksthedens skyld. Mm. Altså som han... jeg var nede og lavede nogle videoer, som jeg ikke har released endnu. Det kan du også. Men hvor jeg har været nede og besøgt mig, hvor jeg også har lavet et interview med Holger, hvor vi snakker rigtig meget om det her med vækst for væksthedens skyld, og det her med at ligesom sige, jamen min hverdag... Han siger, jeg får lidt ud af, at hvis jeg har flere end 25 medarbejdere, så bliver det en dårligere hverdag. Ja. Så det er der, den er. Tommelfingerreglen siger faktisk, at en selvstændig ejer leder kan rumme 10 medarbejdere, og når det kommer derover, så skal der, hvad det hedder, uddelegeres og sådan noget, og så skifter man egentlig kultur. Okay. Og der har man allerede første benspænd. Okay. Og jeg tænker også, at 25 er et meget godt benchmark, hvis man har to, hvad hedder det, mellemledere, som kan klare nogle bestemte områder. Eller det er der jo så. Ja. Altså, jeg tror ikke på jeg ved det ikke på ledelsesstil. Mm-hmm. Han sagde også, jamen selvfølgelig er der nogle gange nogen, der synes, at nogen er dumme derovre. Ja, sådan, ikke? Ja. Men det er stadigvæk en stor familie, og vi er sammen om det her. Ja. Og jeg elsker at gå på arbejde. Jeg elsker at komme ind på mit kontor. Og hvor det bare sådan lidt, hey, tillykke. altså, den er ikke længere, det vi alle sammen gerne vil. Jo, men så han sætter rigtig mange basser i Europa og i Asien, men ikke så mange i USA. Nej. Så det var bare sådan en... Så aftager du lidt, og så sender du nogle gange nogen til USA? Ja, jeg sender rundt til hele verden. Det er jo det, der er så skørt med internettet. Det rent faktisk virker. Ja. Ja. Så jeg vil sige, at 80% af det selv, jeg har, cirka, er online salg, og hvor 70% af det ryger til udlandet. Ja, det er ret flot. Ja, og det begynder også at blive sådan en community med fyldt med historier, ikke? Fordi der er mange tilbagevendende kunder, og folk, der lige skal holde sig opdateret og sådan noget, ikke? Og det er enormt spændende, fordi det er jo en ting er her i landet, hvor jeg som entusiast af bas kommer til at møde folk,
der er nede på samfundsbund, og jeg møder også op steder, hvor det samfundets top, der er der, ikke? Og den kulturelle forskel, der er med det. Og det gør jeg så også i verden, ikke? Ja. Altså, så i sidste uge, der havde jeg en videokald med en topadvokat fra Trinidad, ikke? Altså, hvor man så tænker, det er da også ret anderledes, end at jeg bare skulle sætte nogle strenge over disken, ikke? Kan du godt sælge en bas over over sådan en samtale? Ja. Skal du så sidde og spille på den, eller hvad? Det kan godt være, men altså, jeg synes, mit fornemmeste salg, jeg har haft nogle fine nogle, men sådan en af dem, hvor jeg synes, det er rigtig sjovt, og hvor chancen også var sådan, nu prøver vi. Altså det var, jeg solgte en bas, hvor jeg brugte Google Translate til sydkoreansk. Og hvor man sagde lidt, altså du har jo indsat, det er jo bare mystiske tegn. Ja, det er ikke, hvad der står. Nej, og var også lidt, hvis du synes, det ser lidt mærkeligt ud, så er det altså fordi, jeg bruger Google Translate, og hvis det er okay med det, så kan vi godt... Der har jeg solgt en ret dyr bas til Sydkorea. Sydkorea er jo et vildt basland. Er det det? Det er et vildt bas. Sydkorea og Filippinerne er ret op og støde. Japan, men det tror jeg, hvis der er mere gængs Japan og Hongkong. Ja. Men Sydkorea er for nogle firmaer der, hvor de sælger allerflest instrumenter ind. No. Og dyre instrumenter. Kæftman Audio har også utrolig succes i Sydkorea. Jeg ved det jo ikke, fordi det har jeg faktisk ikke spurgt dig, men jeg har en mistanke om, at når man køber noget ved dig, så tjekker du lige bassen, inden den går ud. Og sådan lige, at den sådan, når jeg ser at spille ordentligt, og får pakket pænt ind, og alle de her ting. For det gør jo også en forskel for oplevelsen, når man handler med nogen, at det faktisk føles. Jeg gør så meget, jeg kan, ikke? Ja. Og så vil jeg så også sige, at uden at jeg skal bashe andre brands, men jeg vil sige, at min oplevelse med de basser, jeg får ind, som også nogle af dem er masseproduceret og sådan noget, der er ikke noget, der skal justeres. Det står knivskarpt. Ja. Det lader vi andre om. Så kunne du godt give os et insider-tip. Ja. Og det er, hvis man gerne vil sende en bas. Ja. Det kan godt være, at man kommer i en situation, hvor man lige, der er nogen, der gerne vil købe den, og man vil sælge den, og man tror på det, og man får pengene i forvejen og er fornuftig og sådan noget. Men hvordan søren pakker man en bas ordentligt ind, så den kan klare til Først og fremmest vil jeg sige, at der findes jo mange skrækhistorier omkring basser eller instrumenter, der er blevet smadret. Og der kan jeg så sige, at jeg, som du siger, til september har jeg været i gang i 7 år. Jeg har haft 2 transportskader og har sendt, det ved jeg sgu ikke, hvor mange det er, 1.500 basser, 2.000 basser. Ja. Rundt i hele verden, og alle firmaer er lige ringe. Hvordan går det? Så, men er du god til indpakning, så? Hvad er tricksene? Jeg har jo selvfølgelig, de kommer jo som regel i en gigbag eller i en kasse, hvis de kommer i gigbag, så har jeg jo alle mulige pakkematerialer, så har jeg egen baseballkasser, ikke? Ja. De fleste, de kommer så med en gigbag og deres egen kasse, og der tager jeg så gigbaggen og deres egen kasse, putter den så ned i baseballerkassen, og hvis den er mindre end baseballerkassen, som de som regel er, så putter jeg lige lidt i der. Ja. Og der er that's it. Altså, det er ikke sådan, jeg går totalt ninja. Nej. Men jeg har jo remedierne, som jo er lidt sværere. Og der, det vil jeg også lige sige, altså hvis I har problemer med at skaffe en kasse, og sådan, altså jeg har jo tit brugte kasser, så... Altså, det er en god grund til at lige at stikke hovedet forbi. Ja, enten hovedet forbi, eller hvis I er sådan lidt så desperat, at I ikke gider at komme forbi, og I gerne vil have en kasse, så kan man jo godt også måske lige betale for en baseballerkasse og et shipping label. Nå, faktisk, altså, det er bare for at sige, eller man må meget gerne komme forbi, det jeg har rigeligt. Ja. Altså, så hvis det er sådan, at der er nogen, der har brug for at få shipping noget, så... Så hvis man rent faktisk sælger noget til en mand i whatever, så kan man tage ned til dig og sige, kan du så ikke hjælpe mig med at pakke den og få den sendt? Fordi der skal måske 12 labels og alt muligt andet på. Ja, jeg vil sige, at jeg skulle selv få lov til at pakke den, men jeg har remedierne til det, og jeg ved også, hvad man skal skrive i en importseddel og sådan noget. Ja, fordi det synes jeg godt kan være lidt spooky. Men rent faktisk... det er det nemmeste i hele verden. Ja. Og hvis du bruger de der gængse portaler, der er, altså PostNord for eksempel, så er det, bliver du guidet igennem det eneste, du skal have noget om, det er, at du skal vide, hvad det er for en tarifkode.
Og der skal du bare bruge stringed instruments. Så er der vel lige en anden spooky ting, og det er, hvis gribbrættet er gamle rosentræ. Eller nej, det er lige meget. Det er, lige meget. Er det ligegyldigt? Ja, Citus er ophævet for et par år siden. Ah, så lærte jeg noget nyt i dag igen. Ja, men der kan der for eksempel, altså, så kan der være sådan noget andet med, at hvis du, eller afhængig af, hvem du så sender med ind til USA for eksempel, det er de ret strikse, at du så skal nævne, hvad for noget træ det er, hvor meget det vejer, og hvad er den latinske betegnelse og sådan noget, men det er sådan noget, men det er sådan noget, som for eksempel FedEx og UPS, hvor man skal gøre sådan noget med, hvis du sender med PostNord, som regel er det billigste for private, anyway, og som er udmærket, jeg vil også lige lave en disclaimer, altså PostNord får så meget bashing af alle mulige, men det er nok også fordi, at det er også dem, der sender flest pakker. Altså, altså min oplevelse er, at alle firmaer har deres gode sider og dårlige sider, og for mig er det jo så, hvordan reagerer de så, hvis der er et eller andet, der ikke fungerer. Og der er der altså nogle af dem, som folk de bruger, som de siger go to, hvor jeg så siger, det gider jeg ikke, fordi når jeg har et problem, så kan jeg ikke få fat i det. Sådan noget der, ikke? Og hvor PostNord er det bare. Altså, men så er det også fair, det koster det, det koster. Og hvis det så er blevet billigt, så gør det jo ingenting. Nej, altså, men i hvert fald det, altså, jeg vil sige, hvis det er her i Danmark, så GLS også rigtig god. Der er også forsikring på. Ja, du kan tegne en ekstra forsikring, der er ikke særlig dyrt, hvis du gerne vil det. Og altså, de eneste, jeg sådan har sådan lidt tvivlsomt, det er nok Bring. Den der ekstra tier, du kan spare ved at bruge dem, i stedet for GLS, lad være med det. Bare brug GLS i Danmark. Det er rigtig fint. Og på snor også, er også god til det. Det er ikke. Så det var lige nogle tips om det, fordi vi jo alle sammen kommer til at finde et eller andet sted, og hvis man sådan sidder og regner på, hvad det kommer, koster at køre over Storebæltsbroen en gang imellem, og i bil og alt muligt andet, så kan det i hvert fald sådan en forsendelse være smart, og ellers er der mange basbrødre, der skriver rundt, og man gider at tage noget med. Det er fast. Ja, det er også smart. Ja, på det her med danske bassister i godt humør, og danske bassister, der er der mange gode råd ved det, og nogen, der skriver, jeg skal til København fra Odense eller Jylland eller et eller andet, så er der nogen, der skal have noget med. Fedt. Jeg vil fandme gerne have en kebab fra Nørrebro med næste gang. Og vi kunne blive ved med timevis, men er det ikke meget godt tidspunkt at runde af på nu her? Jo, det. Jeg håber, I har været underholdt. Ja, det har jeg. Det har været meget hyggeligt i hvert fald. Ja, ikke også? Ja, to skaldede gamle mænd, der snakker om bas, det er ikke til at gå helt. Hvad kan man ønske sig mere? Nej. Jeg har det rigtig godt derude. Vi ses. Hej.